Hej. På den her video vil jeg fortælle jer, hvordan man finder en ligning for en kendt funktionstangent i et givet punkt. Så jeg har skrevet en tilfældig funktion op her, og starter lige med at definere funktionen f af x til at være lige med den her funktion. Kopierer lige det. Sådan, så skriver den udført, så er funktionen altså defineret, og jeg kan måske lige starte med at tegne den. Så jeg går ind i grafer, og skriver f af x hernede. Så tegner den funktionen her. Og jeg har så fået at vide, at jeg skal finde ud af, hvad ligningen er for tangenten i punktet, hvor x er 1, og y-værdien er så f af 1, så det må være nede i det her punkt. Jeg starter med at definere et punkt x0. Til at være netop det der et-tal, så kunne jeg lige regne ud, hvad f af x var i x0. Den er så minus 2 tredjedel, så det passer meget godt. Det er minus 2 tredjedel her. Så vil jeg gerne finde ud af, hvad differentialkoefficienten er for f af x. Og jeg definerer den som en funktion. Og jeg går herover i beregninger. Og vælger differentiale og integralregning og differentialkoefficienten. Og det skal så være en funktion af x, og den skal være i f af x. Sådan her. Vi kan måske lige se, hvordan den ser ud. Og den ser sådan her ud. Så er det, at jeg nu gerne vil finde ud af, hvad tangenten er for den her funktion i det her punkt. Og tangentligningen, den er jo givet som differentialkoefficienten i punktet. Så det var den, jeg kaldte diff f, og den tager jeg så i punktet x0, ganget med x minus x0 plus f af x0. Undskyld, x0. Og vi kan lige se, hvordan den ser ud. Så i x minus x0, så vi kan prøve at tegne funktionen her. Og den er bare en konstant. Det er jo ikke så mærkeligt. Men hvis vi nu valgte et andet punkt, i stedet for kunne vi måske vælge punktet 0, så ser vi altså, at det er det punkt heroppe, 0,1, og der er tangentligningen så 1 minus 3 gange x. Vi kunne også have valgt punktet minus 1. Så kommer vi lidt længere op. Minus 2. Minus 3. Der blev den så en konstant igen. Minus 4. Og så videre, så videre, videre. Så her skriver den bare direkte funktionen op på den her måde, når man har gjort det. Så det er altså en smart måde at regne ud, hvad funktionen er for tangent, når vi kender et funktionsudtryk, og vi kender et punkt. Og jeg kunne selvfølgelig også bare ændre i funktionsudtrykket, hvis det var en anden funktion.